valgkampen er skudt i gang. Vi står her på gaden i Søndergade i Horsens med Socialdemokratiet, og vi er i allerhøjeste grad i gang. Vi vil jo gerne bevare Horsens som en dynamisk by og kommune, og et sted, hvor vi har tilflyttere. Vi er en vækstkommune, og det vil vi gerne fortsætte med at være, og det er den udvikling, som Socialdemokraterne støtter.